Against this decision. Det her er når en eller anden mand. Luk nu røven, mand. Det er sådan en mand, som der flipper ud over ingenting, mand. Han er nok den største racist, jeg har set. Fucking camp. Luk nu røven nu. Det er det bedste i I hele. don't understand you fucking speaking. Han hader bare mennesker. Han er sådan en fucking taber. Han hader mennesker. Luk nu røven og sådan noget. Nej, han er en taber. Når han siger sådan, hold. Så kan man bare sådan, shit med min røv med din fære nære, mand. Nære pik, sådan. Jeg er sådan en fucking racist. Jeg er den største racist, jeg nogensinde har set. Luk nu røven, dine norske nære og sådan noget. Jeg kan godt høre, at han sådan ikke er helt glad for mennesker, kan man godt høre. Fuck, man. Shit! Jeg har ikke engang gjort noget. Hallo, kan du godt lide folk fra andre lande? Høj for satan, eller hader mennesker. Hader du mennesker? Jeg hader mennesker. Det er godt. Så havde du også det selv. Og jeg er ikke et menneske. Hvad er du så? En abe? Tæt på. Hvad er du så? Gæt. Hvad? Gæt. En hulemand. En hulemand. Det er jeg faktisk. Nice. Du skal bare sætte J på i stedet for H. Okay, julemand. Præcis. Det er godt. Så får jeg gaver. Julen er overstået. Ja, jeg vil gerne have gaver, som ligger i jul. Og jeg mærker, han havde et menneske sygt racist, mand. Han er den største racist, jeg nogensinde har mødt. Nej, det er Batman. Han er sådan hate. Han er sådan bare hate people, totalt. Nej! Oh, you fucking hurt us. Nu kommer den. Nej, jeg hørte ikke, man... Ej, fuck, man. Jeg hørte ikke, hvad man sagde. Ej, men han siger sådan en fucking mærkelige ting, sådan noget. Wallah, man. Shoot min røv. Han er vildt racist, men... Hej, hvor er du? Og svin, mand. Han sagde, ej, hvor er nu, de tyske svin. Hvad den lille en, du har? Det er lidt svært. Bare sådan en nej, hvor ham der er ikke racist. De har hadet racist, mand. Han har folk, som er racister. Han er super tyskerne, fordi de bare sejrer end ham. Nå, så er det også sådan en Counter-Strike episode her. Nå, der er en mand, der er død her. Det er vildt nice. Ja, nu. Ja, det går der. Terrorist ven. Yes, man, jeg missede fuldkommen. Jeg går og finder en boyfriend med.
Ej, stod jeg. Jeg skal lige tage dem igen, den der. Ej, men. Hallo, Skras. Hallo. Der er julemand. Vi skal lige spørge om sådan noget. Kan du godt lide mørke mennesker eller sådan noget? Hvad er din yndlingsland? Hvad er dit yndlingsland? Danmark, Sverige eller Nederland? Nej, det er Sverige. Eller seriøst, er der ikke nogen B, eller ikke nogen surf, hvor der er deathmatch på, det er meget sjovere. Hold lige kæft, der er der, mand. Og hold nu din kæft, din bøsse, mongol. Fuck dig. Det er det bedste. Ja, det havde jeg sgu også sagt, hvis jeg bøsse. Er du bøsse? Nej, det er sgu da ikke. Det er sgu da ikke mig, der sidder og siger fuck dig, jo. Han er bøsse. Er du en lille bøsse? Er du en lille bøsse? Hallo. Kan I godt lide mørke mennesker? Nej. Så er du racist. Er du racist, eller hvad? Ja, er han. Vi skal lige vide det. Det er faktisk. Er du racist? What? Ja. Din mor er racist. Nej, fordi min... Også det i stor stil. Jo. Din mor er nære. Jeg elsker den for det. Nå, så er du racist, hva'? Nej. Jeg siger bare, hvad hun er. Nej, slet ikke. Nå, den bedste. Racist svin, mand. Det er sgu da dig, som der står og råber, fuck dig, din eller nære nordmand eller sådan noget. Jeg råber til en nordmand. Det er sgu ikke meget med en sort at gøre. Jo, fordi det kan være, han er nære. Som dig. Og hvad så? Han er stadig ikke nordmand. Så er det en fjeldave. Så du hader mennesker. Jeg er tyk. What? Så er vi 4. Jeg har et højt kolesteroltal. Jeg elsker, når folk bliver sure i Counter-Strike Source. Det er så sådan nogle mærkelige ting, at folk bliver sure over. Noget. At det er fucking nære, mand. Det var sådan... Hvis man siger én ting, så bliver de fuldkommen sure. Og undskyld, jeg sagde nære i videoen, men... Det er fordi, ja, så kan jeg også bare sige en børn, så. Men... Det lyder bare sjovt, når de bliver fuldkommen og var sådan noget fucking ingenting. Det der. Sygeste headshot, jeg lige lavede der. Batman, han er nu. Tillykke, vil du have en præmie? Ja, tak. Jamen, så køb en. Det var bare lort, det der. Han er sådan helt mennesker. Hvad er det her? Det var, jeg skal have det lyd. Fuck. Ej, jeg vidste, der var der stod noget. Nå, det bliver sgu alt for den der Counter-Strike episode, hvor jeg lige skulle sige, hvor racistiske folk er. Tak fordi